just a couple states below. Kommer til at savne det så meget en dag. Alt ved det. Bare sådan alle menneskerne. Alting. Jeg kommer aldrig tilbage, når jeg først er taget afsted.
feline. Hello. That's pretty nice. Hello. Oh, she's so beautiful. What are you doing? I'm going out with my camera because I'm bringing it to ArtLab. So I'm just filming a video of people. Yes. So En glaskugle, altså sådan en stor en, ligesom sådan en, sidder og kigger igennem, ikke? Ja. Men den tog hun billeder igennem. Nej, det kunne man også lave sådan noget obstruction. Ja. Sådan nogle filters. Jamen, ja, noget man skulle se noget igennem. Det behøvede ikke at være vand, men derfor kunne det godt have den effekt. Ja, helt klart. Ja. Det bliver vildt flot, sagde hun så. Jeg tror måske, var hun ovenikøbet efterskoleelev. Der ligger en efterskole meget tæt på Aalborg. det gør det for Ellie, ja. Jeg kunne godt forestille mig, at det var nogle af dem fra Langlands efterskole. Ja, jeg tænker Svendborg. Nå, var det Svendborg? Ja, Den Nå, der helt ligger klart. lige ved siden det af kan mig, også jo, sagtens faktisk. være. Ja. Ja, men det er da nogle dejlige idéer, I har. Mm. Ja. Så bliver det også spændende, hvad de finder på der i studie 10. De kommer jo nok også til at skrive digte og alt muligt, fordi de også... Men det kræver, at vi har en computer eller noget, og måske et par høretelefoner. Det er det mindste selvfølgelig. Ja. Altså, man kan vel gøre det i studiet. Nå jo, men jeg tænker på til udstillingen. Fik du det? Ja. Jeg havde tænkt på, at jeg skulle lave en, hvor der stod korsting, eller også skal stå broderi. Jeg spilder tid. Og så skal jeg sy den på en af mine mange korsstingspuder derhjemme. Jeg har sådan nogle, hvor de er nogle aflange nogle. Så det er den her side, der er sådan et eller andet sjovt korsting på, men så er der ellers også bare en helt flad side. Eller bare en side, det kunne man godt. Det var meget fedt. Ja, Marci. Så vil du aldrig. Ja, vi gemmer det. Skal vi prøve at lave en eller anden vandfis? Jo.
hælder op i en kop, og så filmer det, mens det bliver hældt op. Og så sådan, så er der noget bagved. Ja. Måske kommer der damp på linsen. Det vil være mega sejt. Ja. Jeg tror, det er fint af. Jeg tror, det er fint af. Tror du det? Fordi det skal smage. Det er fint. Det er alt for meget. Det er alt for meget. Ikke mere. Der skal ikke mere. Overhovedet ikke. Alt for meget? Ja. Der skal ikke mere. Der skal ikke, overhovedet ikke mere. Ikke er der pas på dit kamera? Ja. Er der blod på linsen? Tror jeg ikke. Don't think so. Og glatte mere og mere. Så er det blødt ud. Ja, og så prøv sådan at tage det sådan helt vildt tæt på, så man kan se sådan al strukturen og sådan måske længere ned og sådan fra siden af eller sådan noget. Tror du ikke det? Pas på, der ikke rammer den. Ja, sådan der. Det er sejt. Det er så når du filmer, kan du ikke sådan, tage nogle billeder også? Jamen, jeg er også hoppet op i det. Og så fordi, at jeg ikke tror, at der er nogen af jer, der skal bruge det her. Det er egentlig også klart. Så derfor så tænker jeg... Bare stå den. Det er virkelig sjovt. Måske skal I finde ud af, hvordan der kan stå stillet, sådan, så du kan få zoomet helt ind, så står. Nå, det må være her. Så det der digitalkamera, Ja. kan det du laver på det overføres på et USB? Ja. Perfekt. Så skulle der være lidt Solbær. Kan du prøve at fokusere på vandet? Kan du prøve at fokusere på vandet? Ja. Du får den her, hvis du vil. Det kan også smage. Jeg tror ikke, det er helt små. Nej. Det er selvfølgelig ikke. Den prøver at fokusere på vandet, men det går bare virkelig til det godt. Så når man kan se Fokuser nu på vandet. Det er vildt svært ikke at få sådan... Nej, jeg ramte overhovedet ikke noget. Okay, så vil jeg tage det op. Men ja, det vil jeg det der. Den kører nedover. Prøv at tage sådan noget ind i, sådan, så man kan sådan se igennem det. Så der har det der. I sådan mediefag, der skal man sådan lave sådan nogle ting, så der man skal lave sådan et billede med sådan obstruction og med... Ja. Sådan helt ind. Ja. Det er virkelig. Er der nogen af jer andre, der ved det? Så står den. Og vi skal med. Så skal vi jo nok mere. Jeg synes også, jeg kan huske, at jeg hørte Jesper og Uffe snakke om sådan noget med morgenmadskøkken. Falke og søndag. Den hvad? Falke. Også meget tidligt. Nej. Helt vildt meget. Man skal sådan kunne se det i vand, så sådan det kan man meget ned. Men sådan, man kan godt se det blå vand. Men det er sådan, ser bare slet ikke sejt ud. Jeg tror bare, den skal sådan... Det var overhovedet ikke sejt ud. Når man så sådan kommer helt vildt langt ned, og så sådan tage det... Man kan godt se det. Man kan godt se det blå, Asta. Men det er ikke det. Lige nu er du bare uskarp. Hvad er det så? Det er fordi, jeg godt vil have, at det skal være sådan... herfra, og så sådan, kan man se sådan afspejlingen fra vandet op til væggen, og så kan man også se, sådan, at det bliver sådan anderledes. Ja. Det var overhovedet ikke stille skarpt. Det er ikke stille skarpt. Kan du se sådan, prøv sådan at tage bare et billede af, sådan, af refleksionen, der rammer sådan der og der. Ja. Så sådan... Så kommer sådan helt vildt tæt på. Så prøv faktisk sådan, lige der, som du prøvede før, det der, sådan, som du troede, jeg mente. Sådan, hvor du bare sådan rammer den, sådan, hvor man nærmest ikke kan se, at der er et glas, ikke? 2 sekunder. Jeg skal lige stille skarpt til den her. Nu gider jeg lige stille skarpt. Så zoom lidt ud, og så zoom lidt ind.
Fordi den prøver at stille sig op på det der grønne mærke. Det skal den jo ikke. Sådan. Så. Lav lige det. Det er irriterende, at man ikke kan se sådan, så skal man have sådan lidt mindre vand i. Så de sådan tager og putter det her vand op. Og så sådan. Meget mindre vand. Kan man se vandet? Der skal meget mindre vand. Sådan her. Er det meget tæt på nu? Ja. Det skal du. Man skal simpelthen sådan hælde nede i. Fokuser. Prøv at fokusere på sådan. Det ser fucking sejt ud. Ja, det gør. Det var sådan. Ikke. Prøv lige at sådan fylde glasset igen. Dagen er slut. Så er det pause og Det der glas, det er vildt fedt, fordi der er ikke sådan ting på. Det skulle man måske ikke hjælpe af. Og i morgen er næsten. Altså sådan. Ej, de blev bare så tæt. Måske skulle jeg putte sort i. Det går ikke, det er sikkert. Og det er Hvad for en farve? Hvilken farve? Den røde kunne være ret den orange røde. Den er. Nej. Den der. Ja. Jamen, den har jeg lige prøvet. Nå. Jeg ved ikke. Så kan man putte en gul. Det kunne være cool. Cool, det kunne være cool. Den kan også gøre sådan her. Okay, er du klar? Ja. Og så blev det helt grønt. Wow. Det kan jeg godt lide. Det gad bare ikke at fokusere. Nå, prøv igen. Nu fokuserer det. Det er først søndag. Wow. Det er ret sådan sensuelt. Ja. Det er ligesom at sådan produktionen til sådan en musikvideo eller sådan noget. Præcis. Og så kunne jeg gå ud og hoppe i nogle vandpytter. Det kunne være sejt. Okay, vent. Kan vi ikke lige tage en sidste video med det her, og så hælder jeg det ud? Jo. Ja. your arm and then epic backflip. Yeah, we're free. Quote the slaves, 1865. The slaves! Good? You're over Som du ønsker. Jeg er sød, ikke? Nej. Kan jeg svare? Sådan, kan man lave en kommentar? En kommentar? En kommentar? Af YouTube? Nej. Instagram story. Hvordan laver man en kommentar? Kan man det? Jeg vidste ikke engang, du kunne. Jeg kan.
Masser sådan... Nej! Det kan godt have til holde det. Okay. Okay, men ja. Bare sådan... Dem der som en par, eller sådan en af hver. Tænkte jeg. Kan du se lige nu? Jamen, lidt op. Kan du se det? Eller kig på mig her. Og så sådan op de der. Er det godt, ja? Hvor ligger det ind? Og så må jeg kigge op herop. Så kigge på mine fingre. Og så sådan... Okay, nej, det er ikke så sjovt. Så gik derover. Jeg gik over. Jeg gik over på, gik sådan over på Hans William-agtig. Jamen, du skal ikke flytte dit ansigt, jo. Er det ikke det, der er meningen? Nej, og så dine øjne helt meget. Så gik jeg op på min hånd. Crazy shit. Så var du kan stoppe den nu. Og så skal du lige se den, for den er vildt sjov. Bla bla bla. Du skal se den, er der. Ser du den? Jeg filmer bare så. Det er virkelig sjovt at filme dig, fordi du har bare så mange sådan expressions altid. Bla bla bla. Det er virkelig sjovt. Sweating. Don't watch Gossip Girl down here. What? Jeg ved ikke, hvorfor det kun er sådan en trumvideo, der bliver anbefalet til mig på Instagram. Det er fordi, jeg ser gerne, fordi der er ikke andet, der bliver anbefalet. Ja, det var det lækkert. Hvis du vil se mig længe, så vil jeg sige. Jeg kan godt lide dine accidentals. Jo, Markus skal lige se min nye baggrund. Det var jeg. Og særligt toiletter og hår i resten. Er det et kamera? Jeg filmer bare akustikken. Wow! Du er sådan en bro. It's funny. My name is Devin. Like a tiny. They should call Africa Cross and Multiplex Company. Le problème, c'est que t'es pas concentré. Et je ne sens aucune conviction dans ce que tu dis. T'es convaincu de ce que tu es en train de dire? Non, ben voilà. Donc si on me le dit directement, c'est pas la peine qu'on
Rescata de la filmée. Pousse-toi, va en face. So I've never done anything to my hair and wanted to go to someone who would really take care of it. And I found Liao, who uses high quality ingredients and is really passionate about her job. She captured exactly what I wanted. So here from Southern California. Misha. Hi. Miss. Meow. Oh. Meow. Mm. Hva? Hva, Lili? Nå, hej. Hallo.
pigerne. Jamen, de er der ikke, de har sygt. Bip. Jeg vil også gerne se fladmave ude. Når jeg prøver at få kontakt til Bip.